Hold. Så er Flemming og Nyt fra Jylland på farten igen. Og vi er kommet til Nørre Snede, der hvor vi skal forbi prægefesten. Og der er sat med mange ting, der skal inspiceres der, skulle jeg hilse at sige. Jeg skal blandt andet forbi og kigge på noget helstegt. Så kan jeg gå og knaske lidt i den, mens jeg lige tjekker sikkerheden på Rahbeks Tivoli. Ja, de skal nu være bavianer der. Og hvis det går helt galt, der er en fyr, der bliver slynget ud af noget karuselværk, jamen så kan der være redderen der, Lars og Ole, de lige kan komme og skrabe dem op. Nej, det vigtigste, det er sgu hønseskidning, Ole. Nå, det har jeg faktisk hørt, du er ret god til. Jeg ved, det skulle da være år. Altså, men jeg har også hørt, at Peter Wilman, han vil tage kampen op mod dig i år. Ja, Peter Wilman. Han kan da bare komme, sådan en spilmand. Skal jeg nok vinde. Videre. Kom nu. Nu er du klar, Flemming. Ja, kom nu bare, Knudsen. Klar. Ja, det bliver spændende at se, hvordan det udspiller sig. Og det var altså prægefesten i Nørre Snede, lørdag den 27. august. Kig forbi. Hold dig munter. Ja, vi ses. Det er godt, Knudsen. Du kan godt slukke igen.